Qualifiers get born. Og der har jeg hørt, hun er. Og jeg gjorde en dom. Og der er jeg ham, så jeg også en bror. Hvor vant til jer, hvor du der er sådan, der er sådan, at du qualifier, så kan jeg helvede bruge en. Grandelis med spæk, Grandelis går på os, qualifier til Golavis. Og jeg må bare til jer. Åh, bare til jer, bare til. Hva? Bare til. Må bare rømme til. Og jeg var lagt Grandelis, og til mig så. Mutu, bakker sig i bondegang om dem. Åh. Jeg er det tøjse nazer. Og jeg er det kan jeg tjene, så vi er så sjovig. Apus, apus. Apus. Mette apus, stanka. Apus, apus, stanka.